Godmorgen. God fredag, god weekend. Den er kvart over 8. Så jeg synes, set, der er kommet op. Lige log på, så det står et par minutter. Den er godt, at jeg lige står. Det skal den her også. Og den har bare været så kvart og otte, fredag den 12. Så tror jeg, se noget luksusfælden, mens jeg vågner op. Så der er ikke andet for mig. Jeg har ikke det der lys. Det er fordi, jeg laver min engelsk. Jeg har ikke det lys tændt. Så, men jeg har så betalt alt hvad jeg skal den her måned. Men jeg er så ved at løbe tør for penge. Jeg har snart kun 100 kroner tilbage af min førtidspension. Men på den side, det er også nok til en lille smule cola. Så jeg prøver ikke at være afsted og købe cola i dag. Jeg kan godt gå en tur, det er bare så minus cola. Det er til mit engelsk video, jeg er ved at nå til dag 80. Man skal bruge 200 dage mere. Jeg skal bruge 6 måneder, mangler 6 afdragende. Så tal afdrag 6. Afdrag 6 her. Men jeg tror, det faldt i min kasse lidt. Det er sådan sikret ved at være nu, for det er snart halvdelen af måneden. Jeg har ikke brugt penge på min kasse lidt, men lad os lige fortsætte med det. Så jeg skal fat i min YouTube-penge om 14 dage. Kommer der lidt over 3.000. Så må jeg lige gemme de penge og komme igennem pinsen. Og så få betalt 1. maj og så. Så men det bliver sådan sommer. Det bliver sådan sommer der, hvor jeg går rundt sådan halvløv med penge. Og har 2.000 tilbage og sådan noget efter regning og sådan. Det var altså, det var så til mad og mad og cola og alting. Så det gør meget, jeg kan, ja. Altså, jeg kan ikke rigtig noget, når jeg har 50 kroner om dagen. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Så, men altså, for hver måned, der går sådan her, så går det altså fremad, men det skal lige også igennem tiden, ja. Så jeg samler nogle flere flasker sammen. Jeg må ikke tage mere. Jeg må ikke tage mere i kolen dag nu. Så der er en kolen, som regler den her. Lad os putte ind i alligevel, og så får jeg en mega dårlig nat. Så vågner jeg op i nat, der ikke kan sove, så kan jeg prøve at tage et glas cola og sådan. Så vi laver varmt mad på søndag. Jeg har set meget luksusfælden den sidste, men det er sådan ikke det samme. Det er mennesker, der ikke tjener sådan specielt meget, og så køber de deres ting på kredit og finansierer deres forbrug på kredit med sådan nogle lån, som jeg havde. I gang, man kunne tage sådan nogle lån på 2x50.000, sådan nogle lån der. Og kviklån, og plus køber de deres ting. Fjernsyn og ting og møbler køber de på kredit og afdrag, så det belaster deres økonomier. Og misvedligeholdt gæld og bøder og alt muligt. Så jeg har ikke sådan noget. Jeg har ikke noget gæld til det offentlige. Jeg har ikke noget SU. Misvedligeholdt SU-lån og så.
Jeg var super heldig, jeg fik eftergivet mit SU-lån for mange år siden. For, ja, der boede 15 år siden her så. Over 15 år fik eftergivet mit SU-lån, det var super heldigt. Så jeg skal bare det hernede, og det er noget en anden måde, jeg skal leve på. Altså, på et tidspunkt, så kommer jeg til at have, der er så 20.000 nu. I kredit på et tidspunkt står der altså også 30.000 og 40.000, så skal jeg jo vende mig til, at jeg render rundt uden at have penge og have adgang til 30-40.000 i kredit. Altså som nu, jeg skal vende mig til, at det jeg har, det er 100 kroner, jeg har tilbage. Det er ikke det, jeg har altså ikke 20.000 tilbage, jeg kan bruge. Jeg har 100 kroner. Lidt over 100 for min førtidspension, det er dem, jeg må bruge. Og ikke de 20.000, jeg havde adgang til. Jeg har ikke noget med mine økonomier. Så det er sådan, jeg er nødt til at tænke sådan, at de der penge, altså de der penge, der har været til rådighed på min kredit, der har jeg jo regnet med. Jeg har regnet det med, de penge, jeg kan bruge, så det har også holdt mig i en sådan en evig gæld, jo. Så det gør jeg altså ikke nu. Jeg kan gå ud og købe de ting, jeg mangler nu på min kaskerlyt. Der er ikke engang penge nok. Der er kun 10.000 på min kaskerlyt. Det er ikke nok. Det er kun nok til en computer. Få en bærbar til 7.000. Sådan en bærbar 7.000. Og så et kamera her måske til 2.500, så er den tømt, så skal jeg bruge flere hundrede dage, skal jeg bruge et helt år på at få ned igen, men det gør jeg altså ikke nu. Må det være, jeg gør, så må jeg finde ud af, og der er gået så mange år, så det er jo så uanset, hvilken computer jeg køber, vil den være langt hurtigere. Jamen, hvis jeg køber en til Blåvis, nej, i Elgiganten, jeg køber en gamercomputer til mellem 5.000 og 6.000 kroner. Så der er gået så mange år nu. Jeg tror, det er de der 12. generation. Det er de der 12. generation på Elgiganten, der er blevet billige. Vi får da snakke på til 6.000. Jeg har ikke kigget på Elgiganten lang tid. Det har jeg ikke, fordi jeg skal ikke købe. Jeg skal ikke have sådan en på mit kreditkort. Så jeg skal ikke have sådan en. Siger man computer. Computer. Bærbar gaming og så kan se, der er noget der allerede. Prøv at se, det er en 12. generation. 4.500. Så er der også en 12. generation med det med sådan et GeForce 2050 grafikkort. Men det er med det, det nye, det der 5-ram og 500 volts, det sådan en kunne jeg godt bruge. Bortset fra grafikkortet er altså ikke specielt godt. Skulle gerne være et 3500, skulle gerne være sådan en der. Så vi skal, og Lenovo gider jeg ikke have, så vi skal op på 6000. Man skal op her, der er også sådan et der tomme, der er så 16 gigabyte RAM. Se, vi skal op på 7.000, der er sådan en. Der er en der, sådan en der. Asus TUF Gaming, 12. generation, et 30-50 er ikke specielt godt, men det er bedre end 20-50. 16 GB, det er så de gamle, og det der 4 RAM. 7.200. Eller skal vi næsten, så kan vi lige skal bruge 800 kroner mere.
der er bedre grafikkort, så man skal så helt op på de der 7.000 kroner. Men jeg kan godt lide, jeg kan godt lide 17 tommer skærm, så den er fin nok sådan en der. Men altså sådan en der er altså også fin nok til at starte med. Sådan en til 4.500. Så det er næsten bedre, fordi den kan jeg så bruge til en reservecomputer engang. Gang om et par år, jeg kommer til penge, så kan jeg så købe en bedre gamer der. Nej, den er jo god nok til at komme i gang med at køre Truck Simulator og sådan noget. Igen, komme i gang med at køre den. Så kan den jo afløse, så kan den afløse den her. Jeg prøver sådan ikke til at uploade. Og nu larmer vi igen, nu skal de slå græs, nu vil jeg stoppe videoen, fordi jeg kan ikke høre, hvad jeg selv siger.